Super seer, så er jeg tilbage igen med en ny gæst her i min vlog. Det er jo Matt, og Matt, du er jo den fantastiske golfspiller, som elsker golf. Godt nok på amatørplan, kun for hobby, kun for sjov. Ja. Men hvorfor er det, du blev inspireret så meget af golf? Jamen, med de der social og natur. Ja, og, er du et naturmenneske? Det er jeg, faktisk. Ja. Altså, nu når du er en der bare spiller lidt for sjov. Ja. Hvad har du så investeret i det der golfsæt? Fordi så er du jo ikke deroppe, hvor man tænker, okay, du bruger virkelig mange penge på det her. Hvad har du investeret i det her? Jeg har investeret i en af de bedste i år 2006. Nå, okay. Og jeg har spillet siden med den. Ja. Jeg bliver forelsket i det. Og den sæt, der jeg spillede, dengang jeg giver, må jeg sige pris? Ja, det må jeg giver 12.000. 12.000? Ja, kan man sige. Og ja, altså du, hvor lang tid siden du har gået til det her golf? Jeg spiller golf i, jeg tror det er lidt over 10 år nu. Lidt over 10 år? Ja, over 10 år, 10-12 år, tror jeg, ja. Ja, men altså, så er du ikke helt dårlig til det, er du det? Altså normalt man spiller golf, men på hele banen, man skal bruge 71 eller 72, det er lidt forskelligt på banen. Ja. Og så har jeg plus 14 slag. Okay, ja. Og jeg har 14 slag ekstra på banen. Okay. Men nogen, der har endnu bedre, men nogen, der har kun 10, nogen, der har kun 2. Men nogen fra starten af, så har man 54 ekstra. Så er det jo alligevel, så er du jo ret god. Ja, men jeg vil gerne have lidt mere slag på Ja, banen. det er jo det er lidt svært. svært. Jeg vil gerne have lidt mere, ikke? Så jo, ja. Okay. men det er sjovt at have at passe sig selv. Ja. Så jo. Har du nogensinde prøvet at bare slå én gang, og sådan røgne i hul med det samme? Nej. Nej. Den hedder Hole in One. Den hedder Hole in One. Hole in One, ja. Det var aldrig. Og det der, det er jo lidt frustrerende, når man er gået sammen med nogen, og en er lavet. Og jeg har gået sammen med rigtig mange og lavet Hole in One. Og jeg håber faktisk, det bliver min tur på et tidspunkt. Ja, det er jo... det kunne være en oplevelse. Jamen Mads, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker her i min vlog. Nu fik vi da lige et lille indblik i golf. Ja. Så tusind tak for det. Selv tak. Skal vi lige vinke til seeren her til sidst? Kan I hygge jer? Hej hej.